Hvad så, bror man? Sidder du nu og tryller igen? Lad nu være. Slap nu af, mand. Ikke så sur. Hvad, trænger du ikke til at komme lidt ud? Skrid mig, mor. Altså, skal du ikke snart ud og møde nogle piger? Hvorfor det? Jeg kunne sgu da pisse kedeligt, du bare sidder inde. Du scorer sgu da ikke nogen med det der trylleri. Ja, så prøv at smide lidt, i stedet for altid at være så sur, ikke? Prøv, jeg kom bare for at spørge, om du er med og have noget te. Sara, hun kommer. Okay. Hvordan var I? Det manglede vist to steder. Det var Torben og Hans. Nej. Du har det. Hej, det er Morten. Hvad er det, du laver? Det er bare sådan noget trylleri. Nå, må jeg se? Nej, jeg er ikke så god endnu. Nå, okay. Hvad så, bror man? Kan jeg ikke lige vise det her trick? Ja. Ja, okay. Jeg vil til at fokusere på mænden, okay? Ja. Kan jeg gøre det? Så vil jeg. Okay. Vi går ind. Kig. Ja. Okay. Mænden. Du skal nok lære det en dag. Ja, en dag. Jeg skal lære det i dag. Hvorfor skal du lære det i dag? Har du en date eller sådan noget? Nej. Hvad skal du have? Præcis. Du skår ikke nogen ved det der trolleri. Men hvordan begyndte du sådan at interessere dig for trylleri? Det var i cirkus, et familiearrangement, hvor vi var i cirkus, og så var der sådan en tryllekunstner. Hvorfor synes du, det er så spændende? Det var specielt. Er det noget, du vil bruge sådan senere i livet? Vil du have en karriere eller noget af det? Det ved jeg ikke. Men hvis du nu skulle prøve at tænke over det, bare et sekund. Jeg ved ikke. Okay. Hey, vent lige.
Må jeg lige vise dig et trick? Okay. Jeg vil have dig til at tænke på et tal mellem 1 og 10, okay? Ja. Okay, så du har det nu? Ja. Okay, godt. Så kommer jeg med den. Okay. Så. Hvad sker der så nu? Var det 7? Ja. Jeg må altså gå nu. Eller, nej, vælg. Hvad med et sidste trick, okay? Det er rigtig, rigtig fedt det her, okay? Ja, okay, vælg. Og det er virkelig fedt. Det er faktisk det, som om det her tryllekunstneren fra Cirkusavis var. Det er værd at sige, det er at fokusere på den her mønt, og den er fin, ikke? Den er helt fin. Det er godt. Det er guld. Okay, så jeg er til at fokusere på guldet. Guldmønten, ja. Ikke? Du kigger, ikke? Jo. Så kigger jeg 1, 2, 3. Ej, wow. Det er du virkelig god til. Det kan du da godt finde ud af. Hvad laver I to her sammen? Ja, hej Ron. Ikke en sats. Så har vi ventet bare på, at du kommer. Ja, ventet bare på, at du kommer. Hej. Hej. Vil du gå i bilen? Det kan vi godt. Henter lige min jakke. Ja. Jakob, helt seriøst. Skal jeg ikke til at droppe det der trylleri? Og så til at gå ud med nogle piger. Kæft, mand. Jeg behøver ikke at droppe trylleriet for noget piger. Jeg er faktisk ved at blive ret god til det. Okay, det bestemmer du selv.